Hej, goddag. Jeg hedder Danny. Er du vokset siden sidste år? Har du en god ven? Er du bange for noget? Er du rig eller fattig? Har du nogensinde været lykkelig? Kan du falde i søvn om aftenen? Jeg har valgt at læse lidt op af Alberte Windings eventyrbog. Det er udvalgte digte og remser og rim. Og hun har samlet sine favorithistorier og eventyr, og de er både sjove og de er sørgelige, uhyggelige og fjollede. Der er lange historier og små, korte rim og remser. Nogle kender du, andre har du glemt, og nogle af dem har du måske aldrig hørt før. Den her digter, som hun lige lægger ud med, det er Halfdan Rasmussen, som er meget berømt i Danmark. Han er altså død nu, men han har skrevet de bedste rim til børn. Af og til forstår jeg ikke, hvordan en voksen mand kan være så sjov og klog, næsten lige så klog som dig. Det første hedder Inde i min mosters mave. Inde i min mosters mave er en lille børnehave. Hun skal nemlig være mor til en tvilling og hans bror. Når jeg lytter med mit øre tæt mod maven, kan jeg høre to små glade unger kravle inde bag min mosters navle. Alle mødre har en mave, som engang var børnehave. Hvis man ikke går i kloster, får man børn som lille moster. Den var jo meget sød. Så er der historien om en lille sang, hvad en sang egentlig er. Jeg fandt en sang på vejen, en lille hjemløs en, med store runde øjne og to små trætte ben. Den sad og var bedrøvet og græd sig helt i tu, for ingen havde prøvet at synge den endnu. Jeg talte venligt til den og sang den lys og glad, og gav den klokkeblomster, viol og kløverblad. Så sprang den op fra vejen, ind i min øregang. Nu er den helt min egen og ingen andens sang. Jeg har munden fuld af tænder. Jeg har hovedet fuld af hår. Jeg har fine lange bukser, som kan daske, når jeg går. Jeg har lommer, jeg har bælte. Ingen er så flot som jeg. Alle gadens blanke spejle står og kigger efter mig. Det var et par små rim, og dem har han lavet mange af. Det har den næste, vi skal læse også. Det er Benny Andersen, desværre også død nu, men også en fantastisk forfatter. Og nu tager jeg lige en tår. Alberte skriver i indledningen, har du nogensinde tænkt på, hvor synd det er for nattemonstre? Du ved, de der typer, der skal løbe rundt og gøre os bange om natten, de må være dødtrætte. Når den næste historie er slut, så kan du sige højt ud i rummet, nu må du gerne sove, putte monster, det har du fortjent. Prøv så at være helt stille. Kan du høre, hvor stille der er? Nu sover den knamer. Her kommer så historien om Snøvsen. Han er en lille fin fyr med runde øjne og kun én fod. Og han er ikke større end en blyant. Snøvsen bor hos en, der hedder Ejgil, og Ejgils far er hjemme fra arbejde i dag, fordi han har ondt i ryggen. Da historien starter, står Snøvsen og venter på postbud, som er vildt god til at fortælle historier. Jeg tror, Snøvsen og Ejgils far har kedet sig hele morgenen. Men endelig sker der noget. Så er der postmøde, råbte Snøvsen, og straks rejste Ejgils far sig og gik ud for at sætte vand over til kaffe. Denne gang var det ikke regninger, Claus Post kom med. Der var et brev til Ejgils far fra hans søster i Jylland, og et andet brev til Ejgils mor fra hendes bror, som de kaldte onkel Otto. Men husk nu, du lovede at fortælle det mest spændende, du har oplevet, sagde Snøvsen. Claus Post nikkede. Ja, når jeg har lovet det, så må jeg nok også holde det. Ellers får jeg vel ikke fred, sagde han. Men du må sige til, hvis det bliver for uhyggeligt, for så holder jeg op. Og så begyndte Claus Post at fortælle. Der var en gang, at jeg var ude at sejle med det gode skib, fru Nikolajsen. Midt ude i det Indiske Ocean kom vi ud i en forfærdelig storm. Den værste, jeg har oplevet i min tid som sømand. Og det siger jeg ikke så lidt. Den kom så pludseligt, at vi ikke nåede at få taget alle sejlene ned. Nogle af dem blev simpelthen flået i stykker, som man river et stykke papir midt over. Formasten knækkede, roret splindredes, så vi ikke kunne styre. Vi blev slået helt ud af kurs,
Så da stormen endelig lagde sig og solen kom frem igen, så anede vi ikke, hvor vi var. Vi kunne bare se, at vi lå stille ud for en lille ø, og den var bevokset med jungle. Nu skulle skibet repareres, før vi kunne sejle videre, men vores ene vandtønde var slået i stykker under stormen, så vi måtte se at få skaffet noget mere frisk vand. Derfor sagde skipperen, at to mand skulle tage jollen og ro i land og prøve at finde vand. Den første, der meldte sig, var en matros, der hed Tom. En stor, stærk fyr, som aldrig sagde ret meget, men var venlig og hjælpsom over for alle. Den anden, der meldte sig, hed Claus. Det var nemlig mig. Det var skipper ikke så glad for, kunne jeg godt sige. Han sagde, du ved jo godt, at du har det med at fare vild, hver gang du ser en jungle. Jeg svarede, det er nok rigtigt, skipper, men jeg plejer da også at finde tilbage igen. Og det måtte han jo indrømme. Så det blev mig og Tom, der roede i land ud på øen. Men hvis jeg havde vidst, hvad der ventede os, så var jeg blevet ombord på skibet. Det er sikkert og vist. Vi gik et lille stykke ind i junglen. Vi havde begge et par store lædersække over skuldrene til at fylde vand i, og det var ikke længe før, vi fandt et lille vandløb, hvor vandet så rent ud. Vi fyldte lædersækkene med frisk vand og bar dem tilbage til jollen. Så sagde jeg noget, som jeg har fortrudt mange gange siden. Du, Tom, skal vi ikke slå et lille smut ind i skoven bare et øjeblik? Nej, sagde Tom og rystede på sit store hoved. Vi må tilbage til skibet med vandet. Åh, hvad, sagde jeg. De kan nok vente et kvarters tid endnu. De skal jo alligevel have repareret både sejl og mast og ror, før de kan komme afsted. Men jeg synes ikke, det er nogen god idé, sagde Tom, og det viste sig, at han fik ret. Men jeg sagde, hvis du ikke vil med, så kan du da i det mindste vente her, til jeg kommer tilbage. Jeg vil så gerne se lidt nærmere på øen. Vi kommer her måske aldrig mere. Tom så ud mod skibet et øjeblik, så vendte han sig mod mig og sagde, hvis du absolut vil, så må jeg hellere sige, gå med dig, og vi gik ind i landet sammen. Nå, men da vi havde gået et stykke tid, sagde Tom, nu har vi altså gået i 10 minutter, så vi har 10 minutter tilbage til jollen. Det bliver 20 minutter, og du sagde, vi højst skulle være væk et kvarter. Og bare 2 minutter til, sagde jeg, så kan vi løbe tilbage til båden, så kommer det lige til at passe med et kvarter. Nå, vi gik så i 2 minutter til at komme ud på en stor mark eller slette, hvor der voksede højt græs. Der gik os til hagen. Et stykke borte lå der et stort bjerg, der var meget stejlt. Jeg kunne godt have tænkt mig at kigge lidt nærmere på det bjerg. Men nu havde jeg lovet Tom at vende om, så jeg nøjes med at gå et lille stykke ud på sletten, og Tom fulgte efter mig, men han var ikke glad ved situationen. Det kunne jeg se. Lad os nu vende om, før det er for sent, sagde han. Ja, ja, sagde jeg. Men det er da dejligt at gå på landjorden igen, når man lige har været ude i sådan en storm. Og mærk, hvor stille her er. Ikke en lyd. Det er især det, jeg er bange for, sagde Tom, og så sig om til alle sider. Hvorfor det, spurgte jeg forundret. Jo, jeg ved ikke rigtigt, mand. Men har du tænkt dig og lagt mærke til, at vi ikke har set eller hørt den eneste levende væsen her på øen, spurgte han. Jeg stod stille og lyttede. Ikke en vind rørte sig. Et par fluer summede over græsset, men ellers var der ikke noget at høre. Jeg så op i luften. Der var slet ingen fugle. Det var egentlig mærkeligt. Tom greb mig i armen. Du, Claus, du kender mig. Du ved, jeg ikke er særlig bange af mig. Men lige nu føler jeg mig ærligt talt temmelig bange. Skal vi ikke hellere skynde os væk? Da han sagde det, blev jeg også bange. Vi skyndte os hen mod skovkanten. Pludselig blev det mørkt, men kun lige rundt om stedet, hvor vi stod. Lidt længere borte var det stadig solskin. Skyggen blev større og større. Og nu hørte vi en susen og basken over os. Vi så op og fik øje på. Nej, det er alt for uhyggeligt at tænke på. Jeg vil hellere holde op, sagde Claus Post og så på sit ur. Og for resten har jeg heller ikke tid mere. Jeg er allerede siddet her alt for længe. Tak for kaffe. Claus Post rejste sig for at gå. Da Claus Post ville til at gå midt i historien, råbte Snøvsen. Det er noget snyd at holde op. Lige midt i det allermest spændende. Nu kan jeg slet ikke sove i nat. Bare fordi jeg ligger og tænker på, hvordan det gik med dig og Tom. Eikels far blev også sur. Det ligner ikke noget at begynde på en historie, og så ikke gøre den færdig. Tag en kop kaffe til, og lad os høre slutningen. Ellers kan jeg heller ikke sove i nat. Claus Post dansede i døren, gik så tilbage til bordet, satte sig ned
og fik skænket en ny kop kaffe. Ja, ja, sagde han. Nu har jeg heldigvis ikke ret mange breve i dag, så jeg kan måske nok tillade mig at blive siddende lidt. For resten er det pudsigt, at I lige snakkede om ikke at kunne sove, for det har jeg nemlig, det har faktisk noget med historien at gøre, men jeg kommer til det lidt senere. Så slubrede han lidt kaffe i sig og fortsatte med historien. Nå, som sagt, vi hørte en basken og en susen i luften og kiggede op, og der fik vi øje på det frygteligste uhyr, jeg nogensinde har set. Sommetider drømmer jeg om det om natten, og så farer jeg op med et skrig. Det var et kæmpe uhyr med vinger, så store som den største flyvemaskine. Kroppen var tykhudet og rynket som huden på en elefant. Og så havde den en lang, skællet slangehale. Men det var ikke en almindelig slangehale. Det var ligesom, der var nogle finner eller takker på den. Men det mest uhyggelige var hovedet. Det havde et enormt rovfuglenæb, lige så stort som vores jolle. Øjnene var grønne med røde pupiller, og de var på størrelse med vognhjul. Ørerne var endnu større. Det var som om uhyret havde en kæmpestor, blafrende overfrakke på hver side af hovedet. Og så havde det to lange krummehorn i panden. Det kom susende lige ned mod os, spredte sine skarpe, krumme kæmpeklør og udstødte et skrig så gennemtrængende og grufuldt, at jeg besvimede af rædsel. Claus Post sad stille et øjeblik og så frem for sig. Og hvad så? Spurgte Snøvsen med en lille bitte stemme, der rystede lidt. Claus Post trak vejret dybt og fortsatte. Da jeg vågnede efter min besvimelse, blev jeg så forskrækket, at jeg nær var besvimet igen. Det flyvende uhyre havde grebet Tom i den ene klo og mig i den anden, og nu var det på vej op i luften med os, højere og højere. Langt nedenunder os så vi øen, og et lille stykke fra så vi det gode skib fru Nikolajsen. Heroppefra så øen ikke større ud end en pandekage, og skibet var ikke større end en valnødeskal. Til sidst steg vi så højt, at vi hverken kunne se skibet eller øen mere. Til gengæld kunne vi se noget af Indien til den ene side, og vi kunne skimte verdens højeste bjerg, Himalaya-bjergene, i baggrunden. Men nu satte fuglen kursen mod den store arabiske ørken. Jeg så Tom kæmpe for at slippe fri af den kæmpe klo, der holdt ham fast. Slip mig, råbte han. Der lød der en mærkelig høj og hæs stemme over os. Det var uhyrets stemme. Mener du virkelig, jeg skal slippe dig? Tom kiggede ned. Der var flere kilometer ned til havets overflade. Nej, nej, måske ikke lige nu, sagde han. Jeg skal med glæde slippe jer, fortsatte uhyret. Men vi skal først lidt længere væk. Når vi er midt over den store arabiske ørken, så skal jeg nok give slip på jer, så er jeg sikker på at få fred for jer. Jeg tog mod til mig og råbte til uhyret. Sig os, hvem du egentlig er. Hvor kommer du fra, og hvad har vi gjort dig? Uhyret svarede. Det var mange spørgsmål på en gang, men jeg skal gerne besvare dem. Vi har tid nok. Flyvetiden er beregnet til ca. 35 minutter. Vejret er stabilt og sigtbarheden god. Vi passerer i øjeblikket hen over øen Ceylon. I baggrunden til højre kan vi skimte Himalaya-bjergene, og foran os har vi... Nå ja, det var jo ikke det, du spurgte om. Det var om, hvem jeg var, og så videre. Jo, jeg hedder det søvnløse uhyre. For flere millioner år siden var der mange søvnløse uhyre her på jorden. Nu er så det sidste, der er tilbage, og det har sin forklaring. Og den kommer nu. Jeg er cirka 1 million år gammel, i min bedste alder, som man siger. Vi søvnløse uhyre har det sådan, at vi har meget svært ved at sove. Det kommer af, at vores højeste ønske er så fin, og hørelsen så flot, at vi kan høre en gren, der bliver knækket 100 km borte. En gang imellem, med cirka 100.000 års mellemrum, så må vi altså have sådan en lille lur. Ellers bliver vi skrubskøre og ødelægger alting omkring os. Og så må vi selvfølgelig finde et sted, hvor der er fuldstændig stille. Men det er blevet mere og mere svært at finde et stille sted, især efter at I mennesker er kommet til og breder jer over hele jorden med jeres spektakel og grammofonmusik og bomber og flyvemaskiner, og især jeres evindelige snakken. De andre dyr kan også være slemme, men der er ikke noget, der kan holde mig vågen, som jeres snakken og råben og grinen og hosten. Det er gyseligt.
En gang var jeg lige faldet i søvn på Sydpolen. Jeg frøs lidt, men det gjorde ikke noget, bare jeg fik ro. Næppe var jeg faldet i søvn, før der kom en ekspedition forbi, med hundeslæder og mennesker, der råbte til hinanden gennem snestormen. Nå, så tog jeg op i Himalaya-bjergene, i de højeste bjerge i verden, hvor der aldrig havde været et menneske. Men jeg fik kun blundet et halvt års tid, før en eller anden skør englænder fandt på, at han ville bestige netop det bjerg, som jeg lå på. Og så måtte jeg forsvinde derfra. Og sådan er det gået gang på gang, indtil at der er kommet nogle mennesker og har forstyrret mig. Til sidst var der næsten ikke flere steder i verden. Jeg var ved at blive gal af søvnløshed. Men så var jeg så heldig at finde denne lille ukendte ø. Her var der helt stille ingen mennesker. Ganske få fugle, nogle fluer og andre insekter, som bare summede lidt. Og ellers nogle slanger og fireben og andre smådyr, som jo ikke sagde ret meget. Det var lige stedet. Jeg havde ikke sovet i over 100.000 år, så jeg gabte og strakte mig og lagde mig til at sove i skyggen af det store bjerg. Det var simpelthen lykken. Og hvad sker der så? Uhørt stemme blev lidt truende, og det rystede os i sine klør. Endelig falder jeg i søvn, og hvem kommer så vadende og snakkende og vækker mig? Hvem, spørger jeg. Tom så forskrækket over på mig. Jeg havde det heller ikke godt, men jeg tog mig dog sammen og sagde venligt til uhyret. Kan det tænkes, at det har været Tom og mig, der vækkede dig? Nemlig, brølede uhyret ejet. I ævlede og kævlede løs, så det var ikke til at lukke et øje. Men nu vil jeg ikke finde mig i det mere. Og så satte uhyret farten op, og lidt efter var vi over den store arabiske ørken. Snøvsen trak vejret dybt og så spændt på Claus Post. Det var godt, det ikke var mig, der var i kløerne på det uhyre, sagde han. I forvejen bryder jeg mig ikke særlig meget om uhyret, men det søvnløse uhyre er dog det værste, jeg endnu har hørt om. Og jeg kan slet ikke forstå, hvordan du slap levende fra det. Det må du skynde dig at fortælle. Ja, det var skam også nær gået galt, sagde Claus Post. Nu skal I høre. Der hang jo deroppe i luften, både med uhyret og med os. Og så sagde den lige pludselig til os, ja, så er vi ved vejs ende. Vi overholdt flyvetiden, og jeg håber, I har haft en behagelig rejse. Farvel og tak. Og så gav uhyret slip på os. Snøvsen gav et hop af forskrækkelse og råbte, nej, det er ikke sandt. Sig, det ikke er sandt. Den rystede over det hele, og Eikels far klappede den beroligende, men han så også lidt forskrækket ud. Desværre, det er sandt, sagde Claus Post dystert. Jeg sagde jo, at det var en uhyggelig historie. Man kan jo godt holde op, hvis I ikke kan tåle at høre mere. Jeg kan bestemt ikke tåle at høre mere, sagde Snøvsen med rystende stemme. Men jeg kan heller ikke holde ud ikke at høre mere, så bliv endelig ved. Jeg forstår ikke rigtigt, sagde Eikels far. For hvis man falder ned fra den højde, slår man sig der ihjel, skulle jeg mene. Fuldstændig rigtigt, svarede Claus Post. Man er død på stedet. Jamen, du er jo ikke død, sagde Eikels far. Du sidder jo her. Hvordan kan det så gå til? Ja, det er det, jeg vil fortælle, hvis I ellers skal holde mund så længe, sagde Claus Post og fortsatte. Vi faldt ned gennem luften med stor fart, og nedenunder så vi den store arabiske ørken, som uhyret havde bestemt skulle være vores sidste hvilested. Vi var naturligvis dødsens angst og råbte både hjælp og mor. Men her hjalp ingen, kære mor. Vi var fortabt. Nu må jeg lige minde jer om, at vi jo var flere kilometer oppe, så da uhyret gav slip på os, så ville det jo godt nok tage et stykke tid, før vi ramte jorden. Da vi var blevet godt hæse og trætte af at råbe om hjælp, så vi os om efter hinanden. Vi faldt gennem luften med samme afstand imellem os, som da uhyret slap os. Tom var cirka 10 meter borte, så vi kunne høre hinanden, og vi havde tid til at råbe til hinanden det sidste stykke ned. Tom råbte, se, gribene er allerede på vej. Og ganske rigtigt, 4-5 store ådselsgribe kom flyvende i det fjerne. Claus Post forklarede Snøvsen. Ådselsgribe, det er nogle store fugle, der spiser ligene af dyr og mennesker, der dør i ørkenen. Snøvsen gøs og lukkede øjnene. Claus Post fortsatte. Og længere borte så vi det søvnlyse uhyre, der skyndte sig hjem for at sove. Jeg råbte til Tom. Kan du tilgive mig, Tom? Det er jo min skyld alt sammen. Det var mig, der lokkede dig med ind i junglen og ud på sletten. Det er mit livs største dumhed. Tom kiggede ned. Der var ikke langt igen.
Ja, det kan der være noget om, sagde han. Og det ser også ud til, at det bliver dit livs sidste dumhed, hvis vi ikke finder på noget i en fart. Hvad skulle det dog være, råbte jeg fortvivlet. Vi er fortabt nu. Man skal aldrig give fortabt på forhånd, sagde han. Lad mig lige tænke mig lidt om. Den store arabiske ørken kom susende op imod os. Jeg lukkede øjnene og forberedte mig på at dø. Jeg nævnte før, at Tom ikke var en mand af mange ord, men når han endelig sagde noget, så var det slet ikke så tosset. Og lidt efter hørte jeg, til min store forbavselse, Tom råbe af fuld hast. Hej, du søvnløse uhyre. Jeg ved, hvordan jeg kan få dig til at sove roligt i 100 år. Det er for sent, Tom, stønnede jeg. Uhyret er alt for langt borte til at kunne høre os. Om et øjeblik bliver vi slået ihjel mod jorden. Du glemmer, hvor super skarp en hørelse uhyret har, sagde Tom. Det har selv sagt, at kunne høre ganske små lyde 100 km borte. Nu var vi højst 20 meter fra ørkenens overflade, så jeg skreg. Farvel, Tom, og tak for alt og undskyld. Men knap en meter fra jorden blev vi grebet af et par kæmpe klør og steg hastigt til vejrs igen. Vi hørte uhyret stemme. Jeg hørte godt, hvad du sagde, Stump. 100 års søvn, det ville være skønt, mand. Det lyder som et eventyr, men hvordan vil du bære det ad? Jeg kunne høre Tom ryste lidt på stemmen, da han svarede. Det er ikke så nemt at forklare heroppe i luften. Jeg kan kun vise det, hvis vi skynder os tilbage til den stille ø. Godt, sagde uhyret. I får en chance. Men hvis I narrer mig, er det ude med jer. I ved, at I ikke kan undslippe mig. Jeg lover, at jeg skal få dig til at sove, sagde Tom, og uhyret svarede. Så er det en aftale. Vi sætter kursen mod den stille ø. Sigtbarheden er fortsat god og vejret stabilt. Flyvetiden er beregnet til knap 35 minutter. Jeg ønsker jer en god og behagelig rejse. Og så satte uhyret farten op og fløj tilbage mod den stille ø. Jeg så på Tom, der hang i den anden klo, og han så bleg og bange ud. Han havde nok ikke nogen plan, tænkte jeg. Det var nok bare noget, han havde sagt for at vinde tid. Men hvad hjalp det, hvis vi alligevel ikke kunne slippe fra uhyret? Lidt efter så vi igen den stille ø under os. Vores skib, fru Nikolajsen, lå stadig et stykke fra kysten, og da vi kom nærmere, så vi, at masten og sejlene næsten var repareret færdige. Snart ville skibet være sejlklart, bare de nu ikke sejlede uden os. Uhyret landede på sletten, gav slip på os og gik hen for at lægge sig i skyggen af bjerget. Nu ligger jeg her og holder øje med jer. Jeg er sandelig spændt på, hvad I har fundet ud af. Det jeg også, viskede jeg til Tom. Tom tog en kniv op af sit bælte. Gør ligesom jeg, sagde han bare. Så gik han ind i det høje græs og begyndte at skære det af helt nede ved roden. Jeg forstod ikke, hvad det skulle gøre godt for, men trak min egen kniv og begyndte selv at skære det høje græs af. Uhyret lå henne i bjergets skygge og fulgte os med sine grønne kæmpeøjne. Af til åbnede det sit store næb og gabede inderligt. Tom lagde sit græs sammen i en bunke, men stadig vidste jeg ikke, hvad meningen var, og jeg tog ikke spørge Tom, for han vidste måske heller ikke. Tom rettede sig op og så på min bunke. Så kiggede han et øjeblik på uhyret. Derefter gik han en lang gang rundt om sin egen bunke, og så sagde han, de to bunker skal være nøjagtigt lige store. Så gik han igen i gang med at skære græs af. Jeg forstod mindre og mindre det hele, man gjorde, som Tom havde sagt. Uhyret smilede hånligt og sagde, nå, nu kan jeg godt se, hvad I er ude på. I vil give mig så meget græs at æde, at jeg bliver mæt og træt og falder i søvn. Men det kan I godt opgive med det samme. Jeg er ikke nogen ko, og jeg æder ikke græs. Kun kød og fisk. En elefant til morgenmad og en hval til aftensmad. Ær til en hest eller en haj til frokost. Men det er nu sjældent. Jeg skulle gerne slanke mig lidt. Men altså, græs, det kan I godt opgive. Jeg blev skrækslagen. Toms plan havde altså slået fejl. Hvad skulle vi nu gøre? Jeg så på Tom, men han vendte sig ganske roligt mod uhyret og sagde, så er vi klar. Kom lige herhen. Uhyret stirrede forbløffet på ham. Hvad i alverden bilder du dig ind? Du kan da ikke begynde at kommandere med mig. Det er du alt for lille til, Stump. Og for resten ligger jeg så udmærket herinde i skyggen. Nå, tak, tænkte jeg. Hvad vil Tom nu stille op? Tom så utålmodigt på uhyret og sagde, det var en aftale, at vi skulle kurere dig for din søvnløshed. Det kan kun lade sig gøre, hvis du kommer herud. Ved du ikke det, kan vi ikke gøre noget, og så kan du lige så godt flyve os ud i ørkenen igen.
Uhyret så længe på Tom, så lettede det endelig på sig og knurrede. Nu har jeg efterhånden fundet mig meget fra jeres side. Jeg lovede at give jer en chance til, og det vil jeg holde. Men så er det også slut. Det søvnløse uhyre kom hen imod os. Tom pegede lige midt mellem to græsbunker og sagde, læg dit hoved lige mellem de to bunker græs her. Uhyret væsede. Jeg har jo sagt, at jeg ikke æder græs. Men det lagde sig alligevel der, hvor Tom havde sagt. Nu tog Tom en favnfuld græs og sagde til mig, gør det samme som jeg. Jeg tog også en favnfuld græs op. Tom gik hen til uhyrets ene øre. Jeg stillede mig hen ved det andet. Tom begyndte at stoppe græs i uhyrets ene øre. Jeg begyndte at fylde det andet. Lad være, det kilder, fnisede uhyret. I må jo ikke være rigtig kloge, hvis I tror, jeg æder græs mellem ørerne. Men vi blev ved med at proppe dens ører med græs. En hel bunke græs i hvert øre. Der blev ikke et strå til overs. Da vi blev færdige, gik Tom hen foran uhyrets hoved og spurgte, nå, er du så tilfreds? Uhyret gloede et øjeblik på Tom og sagde så, tal lidt højere, jeg kan ikke høre, hvad du siger. Tom satte hænderne for munden og skreg, sov rigtig godt. Uhyret rystede på hovedet. Jeg kan altså stadig ikke høre, hvad du siger. Tal nu tydeligt og forklar mig, hvad det pjat her skal til. Nu lagde Tom sine hænder fladt sammen, holdt dem ind mod sin ene kind, lagde hovedet på skrå, og så lukkede han øjnene, som om han sov. Endelig forstod uhyret, hvad meningen var, og jeg forstod det også først nu. Uhyret smilede glad og sagde, nå sådan, I har stoppet græs i mine ører, så jeg ikke kan høre en lyd. Jamen, det er jo genialt fundet på. Tak skal I have. Nu kan jeg endelig sove roligt. Jeg har mindst 100 års søvn til gode. Åh, det bliver vidunderligt. Og så gabede uhyret. Det strakte sig doven, der begyndte at gå tilbage til bjergets skygge. Men lige før det lagde sig til at sove, vendte det om og sagde, I må godt vække mig om 100 år. Nej, lad os hellere sige 120 år. Så skal jeg nok vise mig fra min venlige side. Jeg tror, vi kan få det meget hyggeligt sammen. Jeg er bare lidt irritabel, når jeg ikke får sovet. God nat. Uhyret lagde sig ned, krummede sig sammen, lukkede øjnene og mumlede. 100 års søvn. 120 års søvn. Det er næsten ikke til at fatte. Og lidt efter begyndte det at snorke. Det lød som om bjerget var ved at styrte sammen. Vi skyndte os tilbage til båden med vandsækken og roede i en fart ud til fru Nikolajsen. Skipperen var godt gal i hovedet. Det har I været længe om. Her har vi gået og været nervøse for jer. Hvad har I lavet i al den tid? Han gloede på mig, fordi han vidste, at jeg var slem til at fare vild i junglen, men Tom svarede, ja, vi måtte temmelig langt ind i skoven, før vi fandt vand, og så gik vi desværre vildt på tilbagevejen. Men vi fandt da vand, og vi kom levende tilbage begge to. Det er vel det vigtigste. Så sagde skipper ikke mere. Lidt efter sejlede vi væk fra den lille ø, og det var enden på denne historie. Snøvsen åndede lettet op. Det var dejligt, det endte så godt. Det var så historien om Snøvsen, og der findes vist nok flere historier om Snøvsen. Det var bare en af dem. Og i virkeligheden synes jeg jo slet ikke, den var så uhyggelig. Selvfølgelig var det uhyggeligt, at man skulle tages af sådan et stort dyr og flyve igennem luften, men det må jo også have været spændende. Og da det jo endte godt, fordi den landede dem igen på den lille ø, og så hjalp de. Og det viser jo bare, at man skal ikke bare være bange bare for alting, men man skal også prøve at se det lidt fra den lyse side. Og når de nu samarbejdede om det der med at få den til at sove, så blev de jo gode venner. Så tror jeg så bare ikke, at den kan vende tilbage og møde dem om 100 eller 120 år, for så gamle bliver menneskerne jo ikke. Og Tom var jo allerede stor der. Men det er en spændende historie. Det var godt fortalt af posten. Og postbud har mange historier, for de snakker med mange mennesker. Og derfor så kommer de også ud til at høre en masse historier. Selve bogen her, jeg læste fra, det er nogen, Alberte, som I sikkert kender, har valgt ud. Og man kan jo finde den mange forskellige steder. Men på biblioteket har de dem, og ellers så har I måske fået dem selv i forvejen.